Ja. Så det i dag, det er marts den 21. Det er en her tilbage. Jeg er startet på morgen, 22. marts. 18 år. Okay, så ikke vente. Det bliver så fedt. Ja, der er bare nogen, der ikke kan klare mig. Nej. Han var utrolig træt, da vi stod 5 år, og hans ben var til, så jeg kunne ikke engang gå ud af seng. Men ja, vi har lige kommet tilbage fra morgenløb i de 7-5 kilometer, vi har løbet i modvind i dag. Og så trods det, at det var modvind, det er faktisk meget bedre end i går. Jeg løb hele vejen i dag. I går der var lige nu sådan en lille pause. Men det her, så kunne jeg kom ind som nummer 3, så det var fedt. Det var ligesom skør. Så står det på morgenmad, og så skal vi have noget boldspil. Noget catcher-boldspil, det er badminton, tennis, squash, som vi skal lave. Og så tager vi tema, hvor vi så skal, vi ved ikke helt, hvad vi skal lave, men det skal vi lige have fundet af. Så står en dag inde og vil spørge for fri. Så vidt vi ved. Så ja. Catch you later. Okay, så er klokken 7:30, og vi har faktisk alligevel rimelig travlt dag, trods for at vi egentlig har haft lidt fritid. Sådan. Det lyder forkert, men ja, vi har faktisk haft rimelig travlt. Vi har været ude at handle ind og købt noget mere vand, og så er det jo i dag, vi skulle lave vores eget mad. Vi skulle selv lave mad, og det er jo gået. Ja. Det ser sgu da lækkert ud, gør det ikke? Så Pia, bare roligt, jeg kan godt lave mad. Og på fritter, selvfølgelig. Det er det her med tuni. Brød indbagt tunsnask tingest. Ja, det er sådan rimelig fucked. Og jeg vil løbe tør for solcreme, så det skal jeg også kigge på, men det var sindssygt dyrt hernede. Så ja, det er lort. Vi var nede og spille tennis og squash og og badminton. Det var ikke alle, der nåede til. Jeg nåede for eksempel kun at spille badminton, hvilket var ret fedt at komme i gang igen. Eller ikke komme i gang igen, for jeg har ikke spillet før, men det var ret fedt at prøve. For jeg synes badminton, det kan jeg godt lide. Så det var fint. Vi har været i poolen, vi har lækker sol også, og jeg synes at jeg er ved at få lidt farve. Bare sådan lidt. Bare lidt farve i ansigtet også. Det er super. Vi har været til noget dans. Noget dans, hvor vi lærte tango, og vi lærte en form for shitdans. Og vi prøvede noget fællesdans, og prøvede at danse med helt forskellige partnere. Alt sammen, hvis jeg kan få fat i billederne, så ligger de her i enden af den her video, så kommer de med i videoen i morgen. Ja, hvad mere er der at sige til i dag? Nu skal vi så til at sidde og spise, og så efter det, så skal vi ned til et møde, som er det sidste i dag. Og så er vi ellers fri, og i dag er vi alle sammen sikre på, at vi skal tidligt i seng i dag, fordi det er virkelig noget, og vi er kommet til en seng 2 dage i træk nu, så vi vil være rimelig smadret. Så ja, vi skal tidlig i seng. Så lige efter mødet, så skal jeg bare lige op, og så tager vi ind på netcafé, og så lægger de her videoer ind. Det er lidt først nu, vi har haft tid til det, men det er sådan, det bliver. Ja, hvad med at sige, end vi har jo kanon godt her, altså mega fedt. Ja, der er vist kun 2 ting, der trækker mig hjem lige nu. Der gør jeg gerne vil hjem til Danmark igen. Første punkt, helt klart familien. Andet punkt, helt klart Pia. Kæft, jeg savner det lige nu. Så skal du bare lige vide. Der jeg tænker meget på. Ja. Sidste dag tilbage som 17-årig. Når jeg vågner op i morgen, så er jeg 18. Det skal nok blive sjovt, og det skal nok blive spændende at se, hvad dagen i morgen bringer. Så ja. Men I må sove godt. Og ses i morgen.